I dag tager vi et nærmere kig på dette fabriksnye Omega Seamaster Diver 300. Omega introducerede for første gang Seamaster-serien tilbage i 1948. I 1957 udvidede Omega Seamaster-serien ved at introducere Seamaster 300, som var designet specielt til dykkere. Denne model blev hurtigt populær på grund af dens robusthed og pålidelighed. Dette fabriksnye Omega Seamaster Diver 300 måler 42 mm. Det er lavet i rustfrit stål og har en sort keramisk krans med en dykkerskala i hvid emalje. Urskiven er ligeledes i poleret sort keramik med Omegas ikoniske laserindgraverede bølger. Der er superluminova i timemarkørerne og visere, så man nemt kan se, hvad klokken er i mørket. Vi kan se, at datovinduet står ved klokken 6, og den har CRO2 skrevet på midten af urskiven, som er den kemiske formel for keramik. Gennem safirkrystallen på bagkassen ses kaliber 8800, som driver uret. Som navnet antyder, har det altså en vandtæthed på 300 meter og en gangreserve på 55 timer. Vi er leveringsdygtige i alle farvekombinationer, der er i produktion i dag, og kan skaffe dem hjem til under listepris. Hvis vi mod forventning ikke har den ønskede farvekombination på lager allerede, så kan uret hjemtages ved bestilling på ganske få dage. Dette fabriksnye Seamaster sælges som komplet sæt til under listepris kun 46.900.